I disse coronatider, der viser det sig endnu en gang, at fællessang, det kan noget helt særligt. Og den danske sangskat, den er noget helt særligt. Det ved vi også herude i den fynske landsby, hvor vi i vores teaterforestilling Skæbner, som kommer til at køre senere på foråret, også bruger rigtig meget sang og musik. Og det gør vi, fordi at de danske sange selvfølgelig er en stor del af vores historie, men det sang og musik også kan, det er, at det kan bringe følelser frem og skabe nogle stemninger, som publikum så kommer ind i, når vi er herude i landsbyen. Den ene af de sange, vi kommer til at bruge, det er den, der hedder Drømte mig en drøm i nat, som er en af de ældste nedskrevne tekster og melodier, vi har her i Danmark. Og den lyder sådan her. Drømte mig en drøm i nat om silke og ærlig pæn. Bare en dragt så let og glad i solfaldet stråle vel. Nu vågner den klare morgen. En anden sang, vi også bruger, er også en gammel middelaldervise. Det er sådan en dansevise, hvor man skal eller kunne danse kædedans. Og den hedder Der stod tre skalke. Og den lyder sådan her. Der stod tre skalke og tænkte et råd. Tungludi, tungludi, lustelig leg, de ville til møllerens datter og gå, stolte nædelus, bådsmandshus, krusmusidus, tingludi, tungludi, lustelig leg, kristomani, for snor, vor, vip, for ceremoni.